Velkommen indenfor til lørdagens udgave af Pengebank, hvor vi selvfølgelig skal se nærmere på landskampen mod Moldova. Det danske landshold, de skal tage endnu et skridt på vej mod VM-slutrunden. Den VM-slutrunde, der burde allerede være hjemme. Der skal et sammenbrud af episke dimensioner til, før VM-billetten den skal kikse for Danmarks vedkommende. Det regner vi selvfølgelig ikke med sker. Vi regner selvfølgelig også med, at de vinder lørdag aften i Moldova. 8-0 i den første kamp. Det forpligter selvfølgelig returkampen. Men når det ene hold i sådan en kamp er så kæmpestor favorit, kan det være en lille smule svært at sikre et vedmål med egentlig værdi. Men vi kan da i hvert fald prøve. Fordi den første kamp, den vandt Danmark som sagt 8-0. Men på hjørnesparkstatistikken, der vandt de altså kun 3-2. Altså 5 hjørnespark samlet, hvor Danmark kun stod for det 3. Hvis man tænker, at det er ikke fuldstændig umuligt, at udkampen mod Moldova kunne se en gentagelse af de her cifre, så åbner det altså op for en række temmelig interessante odds, hvor man ikke behøver at have mange penge op ad lommen for at sikre sig et anstændigt gevinst, hvis vi altså skulle få en gentagelse at se fra den første kamp. Hos Bet365 kan du eksempelvis hente sprøde odds 7 på, at der højst kommer 5 hjørnespark i kampen, ligesom i det første opgør mellem Danmark og Moldova. Hos NordicBet, der har de lavet en række handicap-vedmål med eksempelvis plus 2,5 hjørnespark til Moldova til odds 4. Der er odds 2,80 på plus 3,5 hjørnespark til Moldova. 4,5 hjørnespark i plus til Moldova giver 2,10 i gevinst, mens der er odds 1,65 på Moldova plus 5,5 hjørnespark. Og er det så fuldstændig urealistisk, at vi igen skulle kunne se så lave cifre, hvad hjørnesparkstatistikken angår? Nej, det er det ikke. Selvom vi fra Danmark kan forvente lidt af hvert, når det kommer til hjørnespark. Der er kampe, hvor de får sindssygt mange hjørnespark, og så er der altså kampe, hvor de får det stik modsatte. Som eksempelvis 3 hjørnespark mod Moldova på hjemmebane. En kamp, man vinder 8-0. I deres hjemmekamp mod Skotland fik Danmark 2 hjørnespark i hjemmekamp mod Israel, hvor man altså vinder 5-0, fik de 4 hjørnespark. Moldovas hjemmekamp mod Østrig i VM-kvalifikationen, den sluttede det samme som mod Danmark. 3-2 til Østrig på hjørnespark. Udkampen mod Skotland, den tabte de 7-3. Hjemmekampen mod Israel, den tabte de 5-4, hvad hjørnesparkstatistikken angår. Så de har altså ikke i nogen af deres kvalkampe indtil nu tabt med mere end højst 4 overskydende hjørnespark. Og der er ingen af deres kampe indtil nu, som har haft over 10 hjørnespark. Vi tager chancen på nogle af de her vedmål. Og vi tager også chancen på, at Danmark, de som de mere eller mindre altid gør, kommer til at opføre sig ordentligt i Moldova lørdag aften. Bet365 giver odds 2,5 på, at Danmark ikke får et kort uddelt. Det havde givet gevinst i den omvendte kamp. Danmark fik altså ikke nogen kort. I en kamp, der i det hele taget kun kastede et enkelt gult kort af sig. Og pussy nok. I Moldovas 5 seneste landskampe i træk, fik ingen af deres modstandere kort. Så det her spil, det havde altså ikke bare givet gevinst i den omvendte kamp mellem Moldova og Danmark, men også en gevinst i Moldovas seneste 5 landskampe i træk. Danmark ligger rimelig godt til. Hvorfor skulle de flippe ud? Odds 2,5 på det her spil, det er altså et rigtig, rigtig nydelig odds. Så har jeg også sammensat en lille betbilde, der ryger over 4 gange pengene på nogle af de udfald, vi allerede har snakket om. Jeg regner med, at Danmark vinder. Jeg regner heller ikke med, at der kommer over 10 hjørnespark for første gang i Moldovas kvalifikationskamp til VM-slutrunden. Jeg regner som sagt heller ikke med, at det udvikler sig på kortfronten. Der er ingen af Moldovas seneste 5 landskampe i træk, der havde over 2 kort. Og i disse 5 kampe var det så højst det ene hold, der fik kort, og der var kun, som sagt, 1 kort i Danmarks kamp mod Moldova på hjemmebane. Og så regner jeg med højst 5 scoringer i kampen. Jeg tror simpelthen ikke på, at Moldova lader sig fuldstændig overfalde igen, som i den anden kamp. Jeg tror, de vil være meget opsat på ikke at få en lignende kæmpe stor øretæv. Og skal vi så lige slutte af med et bud på, hvad kampen egentlig ender? Den slags giver jo altså også altid høje odds. Hvis vi kigger på Moldovas seneste 13 hjemmekampe, så har både Frankrig, Tyrkiet, Albanien, Slovenien og Israel præsteret at score 4 mål i Moldova. Det ligger heller ikke uden for Danmarks rækkevidde at score 4 mål. Og da Danmark jo tilsyneladende har fuldstændig stoppet med at lukke mål ind, hvorfor så ikke holde på 4-0 til odds 7,65 hos Danske Spil. Der er bunkevis af spilforslag til landskampe i weekendens udgave af Oddsavisen. Rigtig saftige odds iblandt. Der er også massevis af spilforslag til weekenden inde på spilfiduser.dk. Og kunne du tænke dig en lille sprød odds 6'er på Englands udkamp mod Andorra i aften, så prøv at kigge nærmere på den frække skid her, som du kan se visse begrundelser til inde på tipsbladet.dk. Mit navn er Jacob Hansen. Kom så, Danmark! Skal du også modtage nye odds og spilforslag hver dag, så husk at abonnere på Penge i Banken.
Og hvis du lige trykker på klokken her engang, så får du automatisk besked, hver gang vi uploader nye videoer. Tusind tak, fordi du så med.